Yeah, yeah. Scouts 36 in the house. Til alle jer, der tester dag og nat. Ny kredit, spar nu og vi siger skut. Vi siger tag klokken. Bido. Allan og Anders, Anja og crew. Vi mødte ind med kaffe og gik i gang på ny. Mere miljø og spar nord, produktion, log en dans i takt. X-ray på skærmen og alle var på vagt. Majbrit kigger op, helt ærligt og lidt trap. Har jeg skrevet en testcase, vi griner jeg måske. For om den var en eller min, så kørte vi den hårdt. For når I trykker kør, så bliver testen løs. Vi tester dag og nat, cases i en lang parade. Det stæppe os som popcorn, men vi blev aldrig flade. Det er X-ray, energidrik og sukker i blodet. Vi er Scouts 36 tester, og det er jer, der holdt det. Så tak til jer, der tester. I er der på systemet og gør det stærkt til resten. Dag 2 kom hurtigt, vi var lejl før vi bling. Nu de for det, og der stod go, så gik vi med ding. Jeg du rejser hånden med protest i sit smil. Jeg har du rocket stat ja til det bliver, men nu tester alligevel stil. Vi labeler og lukker, prioriterer med snil. Og selv når det brænder, så holder vi linje. Og når noget ser mærkeligt ud, så kommer jeg lige kone. Jeg kommer det 5 smørste rødspætter på, at det så anderledes ud før. Vi tester dag og nat, cases i en lang parade. Vægter stand for som popcorn, men vi blev aldrig flade. Den er ikke så energidrik og sukker i blodet. Forretningstesterne, det er jer, der holder det. Så tak, I gør os skarp her. Scouts plus teste mikring i vores tester her. Tavs. Skov, bliv større, vi ser fint, giv os mere. Account til duble kunden, og vi stopper ikke her. AML og emner, bolden ind i spil. Marketing klariet, men vi holdt den i til. Jeppe fra Jylland ryster lidt på sin hat. Det er noget københavneri og helt lokale klapper i takt. Therese midt i kaos med et blik, der siger hjælp. Jeg har brug for en voksen, og vi råber vi her. Alle er med. Vi tester dag og nat, cases i en lang parade. Det er bestemt for det som popcorn, men vi blev aldrig flade. Med X-ray, energidrik og sukker i blodet. Vi er Scouts 36 til teste, og det er jer, der holdt det. Så tak til jer, der tester. I er det snart på systemet og gør det stærkt til resten. Ene har overblik, support med styr på taler. On-seat sparring gør hver eneste dag genial. Jeg kigger mod målet som en actionfilm i lys. For Trick er ikke noget at sige, men sport og råber jo bevis. Det pretty hardware krise, helt seriøs og stram. I mus virker an nok, for de skærmer for langt fra hinanden varm. Til lærer nogen i hjørnet sag, helt tørt og uden is. Kunne man forestille sig, at det var en kunde, som var ved at flytte til hver indanbringelsesanstalt? Okay, there please. Vi tester dag og nat, cases i en lang parade. Vægte stopper det som popcorn, men vi blev aldrig flade. Med ekstra energidrik og sukker i blodet. Forretningstesterne, vi bars hele vejen. Så tak, I gør os skarp her. Og næste maj bliver endnu bedre, fordi I er med. Tak til alle. Allan, Anders, Anja, Britt, David, Daniel, Erik, Frederik, Helene, Anne, Inge, Jacob, Jakob, Jan, Jørgen, Johan, Jonas, Kirsten, Louise, Lykke, Majbrit, Morten, Mette, Sarah, Susan, Therese, Thomas og hele holdet. Vi ses i 3 programmering. Og ja, vi har flere energirække.